Hej alle sammen. Her vil vi lave en parodi af Gustav Satan og hans gode ven, men ligesom fucking yes. Og jeg begynder. Ej, sæt her, skatter. Skatter. Ja. Vi skal sådan ud og shoppe i dag, ikke? Ja. Og vi skal også pusse nøje, fordi da vi var inde med Tahiti. Nej. Mahihi. Nej. Mallorca. Er du sikker på, at du ikke mener Østrig? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke huske det, men det var i hvert fald, da vi var på ferie. Altså, hvis du ved, hvad jeg mener. Og så skete der simpelthen det, at jeg var ude at bolle. Ej, det vil du ikke, nej, ikke, men det var det, der skete, og så skete der noget med Nejli. Men hvordan går det med dig, skatter? Jeg sidder lige og chatter med Ole Henriksen, han har bare fået sådan en lille punktum, og jeg må bare have 8 af dem. Den blev simpelthen. Ej, hvor nej,